Hej, jeg hedder Mia, og det er mig, der står bag Neo Habits. Jeg er her for at hjælpe dig med at måske leve en lille smule sundere end det, du gør i dag. Vi har alle sammen vaner, som enten arbejder med os eller imod os. Og nogle af de ting, jeg kan hjælpe med, det er at kigge på de her vaner og se, hvordan kan vi gøre det lidt bedre, så man får, eller så du får lidt mere energi i hverdagen, mere overskud, og det vil vi jo alle sammen gerne have til de ting, som vi brænder for. Og det jeg gerne vil tilbyde, det er 15 minutters gratis samtale med mig, hvor vi ser, om det kunne være relevant for dig at komme på en af mine forløb og se, hvad kunne de her vaneændringer gøre for dig. Så jeg glæder mig til at høre fra dig. Ha' en god dag.